Hej Kasper. Ja. Ja, jamen hvor er I henne? Jensens. Ja. Du har noget lækker mad. Kom nu. Okay, Jensens Bøfhus. Ja, okay. Nej. Men jeg så, jeg er i Højbjerg ude for en Jensens Frisørhus. nej, jeg kan ikke google det. nej, men jeg kommer ikke så. Der er alt for langt. Ej, dumme mig. Nå, jamen det må blive en anden gang, skat. Nej, jeg er jo ikke bøsse. Nej. Nej.